Jeg har nu startet Trimble Business Center op og vil her vise, hvordan vi kan sammenligne to flader. I det her tilfælde er det vores flade med vejen, jeg gerne vil sammenligne med fladen over terrænet. Men det kunne lige så godt have været en flade fra vores droneflyvning med fladen fra vores trigonometriske nivellement. I projektoversigten her, der kan jeg gå ind og se, hvilke flader jeg har i mit projekt. Jeg ekspanderer fanen flader og kan se, at jeg har en flade, der hedder revideret vej og flade ny flade 3. Ny flade 3, det er mit terræn, og vejrevideret, det er min vej. For at se forskel mellem flader, der kan jeg gå ind under flader og vælge her kort og fill map, eller opret snit og fyld kort. Og der skal jeg så først angive, hvad navn den skal have, og det har jeg prøvet før den her. Og det kan jeg kalde kort fill, og så skal jeg angive den oprindelige flade. Det var min flade ny 3 og endelig flade. I det her tilfælde vælger jeg så den vejrevideret, men det kunne lige så godt være de to flader, I har dannet ud fra henholdsvis trigonometrisk nivellement og fotogrammetrisk opmåling. Jeg kan så også her angive, hvor nettet skal ligge hen, de netdata jeg gemmer, og dem vil jeg gemme her under temp, og netafstanden, lad os prøve at sige 10 meter her. Her er antallet af decimaler, der skal med. Jeg vælger, at der skal være 2 decimaler med. Og så siger jeg OK. Så får jeg vist korten fill, og jeg får vist nogle forskelle her. Med hvor meget der skal graves af eller fyldes på. Eller hvis det er 2 flader, som nævnt tidligere med fotogrammetri og trigonometrisk nivellement, så vil det være, hvad forskellen vil være mellem det her. Cotton fill kort, det kan jeg gå ind og også bearbejde ind under egenskaber. Så kan jeg f.eks. her under redigering af farveafbildning, der kan jeg gå ind og ændre dels farverne, det skal vises med, men også intervallet, det skal angive. Og jeg kan f.eks. skifte den her ud med en grøn farve, og herop kunne det være, at jeg vil skifte den ud med en orange farve. Så får vi så vist et andet billede her. På samme måde kan jeg gå ind og vælge intervallerne. Så det er en måde at gøre det på. Nu vil jeg lige redo det her. Så er jeg tilbage til det oprindelige. En anden måde kan være at anvende den her kodegrid-funktion og trække koder ud fra de to flader og så sammenligne dem i Excel. For at gøre det, så skal jeg først have dannet nogle nye lag, hvor jeg vil gemme dataerne i. For at oprette nye lag, så går jeg ind under CAD, administration af lag, og så tilføjer jeg 2 nye lag. Det første lag, det kan jeg så kalde for vejudtræk. Og så danner jeg et nyt lag mere, det kalder jeg for terrænudtræk. Og så har jeg, den vil jeg så lige give en anden farve, den giver så orange. Sig look. Så går jeg ind under flader og vælger kode grid for at danne et grid med koder til de to flader. Jeg vælger start med mit terræn, den hedder ny flade 1. Den ligger ind under laget terrænudtræk. Den har vi der. Så kan jeg vælge teksttypen her, det er ikke så afgørende. Jeg vælger i mit tilfælde 5 meter gridafstand, og jeg vil ikke have nogen koordinatkryds, hvor der kommer de nye punkter. Og så siger jeg med angiver, det skal være med 2 decimaler her, og siger OK. Så har den dannet et grid med punkterne på 2 meter. Teksterne de står lidt oven i hinanden. Det behøver vi ikke at være så bekymret om i det her tilfælde på nuværende tidspunkt. Det samme gør jeg på kode grid og vælger min vej, den hedder revideret vej, den kommer
ned i et lag, det hedder vejudtræk. De data jeg udtrækker her, jeg vælger samme gridafstand, så falder de sammen, punkterne oven i hinanden, og igen ingen her, og med to decimaler, og siger OK. Så er den dannet nogle yderligere der inden for vejfladen. Så går jeg over i mit CAD-visning her. Og jeg har åbent min filadministrator her. Nu prøver jeg at lukke alle lag og flader, undtagen fladen, som hedder vejudtræk. Den har vi her. Og vi kan se, hvis jeg vælger et punkt der, så ligger det som en samlet blok. Det skal jeg have delt op i enkeltpunkter i første omgang. Så jeg vælger der, så det er valgt, så det bliver orange, som vi kan se. Sådan der, så højre klikker jeg, og så siger jeg spræng. Det skal sprænges fra en blok til punkter. Og der har jeg valgt det ene der, jeg vælger slet blokken efter sprængningen, og så vælger jeg så spræng, og så vælger jeg luk her. Og når jeg klikker her, hvis det ikke er sprængt, jamen så kan jeg så vælge laget der, og så slet det, men så vil vi se, at der stadig er punkterne tilbage. Der er det vigtigt, at jeg får valgt blokken og ikke punkterne i sig selv. Tilsvarende vil jeg så gøre for den anden udtræk, den som hedder terrænudtræk. Få sprængt punkterne, sådan til at de ligger for sig. Nu kan jeg nemlig eksportere de punkter her. Og jeg kan gå ind under hjem her, eksportere. Og ind under export, der vælger jeg så tilpasset. Der har jeg nogle tilpassede koder, og det er dem, jeg kan også oprette her under eksportformat, kan jeg lave nogle nye. Der vælger jeg så det format her. Og jeg vælger så også, hvor jeg vil gemme det hen, og hvad det skal hedde. Så jeg går ind her og vælger, at det skal lægges her under den her sti her. Og jeg vælger så, hvad navn det skal have. Og det kan jeg så kalde vejudtræk. Så får det navnet vejudtræk CSV. Og så vælger jeg så sige gem og afslutter med export. Så har den eksporteret punkterne. Og tilsvarende vil jeg gøre for terrænet som sådan. Efterfølgende kan jeg så anvende programmer som Excel til at sammenligne punkterne.